Hej, det er Malene og Dus, og vi kommer fra Metal News, og vi er gået ud for at se på nogle biler og snakke med nogle mennesker om biler og sådan noget. Nogle søde mennesker om biler. Ja, og måske nogen, der er klogere på biler end os selv. Så det glæder vi os rigtig meget til. Hej drenge, jeg kommer fra Metal News. Er det sådan, jeg lige må stille dig på spørgsmål? Det må jeg da gerne. Er det godt at være på DHB? Ja, det er det. Synes du, det har været meget varmt? Rigtig varmt. Lidt for varmt. Har du svedt meget på DHB så? Rigtig meget. Men det er også godt at svede. Det er sundt. Ja, så får man jo alle affaldsstofferne ud. Ja. Har du din egen bil med? Nej, det er jeg ikke. Jeg er lærling i metal, så det har jeg sgu råd til. Nå, for søren. Men har du en bil derhjemme? Nej, det har jeg ikke. Jeg har en knallert. Nå, har den sommerdæk på? Nej, jeg tror, det er helårsdæk faktisk. Hvad er forskellen? Gummiblandingen vil jeg skyde på. Okay, det synes jeg lyder rigtig spændende. Har du haft det varmt her på DHB i år? Ja, meget. Enormt varmt, ja. Det er vigtigt at drikke masser af vand, for ellers så kommer man kold til sidst. Det var varmt og koldt. Kender du nogen, der er gået kold her de sidste par dage? Nej, ikke nu. Har du en bil? Ja, det har jeg. Hvad er det for en bil? Det er den nye Mitsubishi Colt Import. Hvad farve er den? Den er hvid. En hvid Mitsubishi. Er det en cabriolet? Nej, det er det ikke. Anser du din bil som en potensforlænger? Af hvad? Ja. Ja. Vi har fundet en rigtig flot bil, og vi har sammenlignet med vores bilkort og fundet ud af, at det er en Renault 19, som er her. Den har en slagvolumen på 1721 cm. Den har 4 cylindre, 66-90 hestekræfter og en tophastighed på 175 km/t. Og den er den er 4,16 meter lang. Jeg synes lige, at vi skal tage et nærmere kig her. Den er faktisk rigtig flot. Men det er en Renault 19, og den er fra Frankrig. Og det er bare en rigtig flot bil. Hvorfor har du valgt at komme? For at se på biler. Er du meget sådan interesseret i biler? Ja, lidt. Hvad for en bil synes du er den fedeste? Det ved jeg faktisk ikke lige. Måske min egen. Hvad for en bil har du? Peugeot 106. Okay. Altså, der er mange, der sådan hævder, at når mænd får en bil, så er det sådan for at få den som en potensforlænger. Men det kan man vel ikke rigtig sige om kvinder. Hvorfor tror du så, grunden er til, at kvinder får en fed bil? Det ved jeg ikke, for at have noget andet at gå op i, end bare lige alle de der pigeting, måske. Mm. Så du er simpelthen måske en pige, som har brug for noget andet? Ja, det tror jeg. Hej med jer. Hvad hedder I? Jesper. Hvad hedder du? Jonas. Jesper og Jonas. Goddag med jer. I er her til DHB. Synes I, det er sjovt? Ja. Ja. Hvorfor er det sjovt? Det ved jeg ikke. Det er bare sjovt. Hvorfor synes du, det er sjovt? Synes I, den her bil den er ret sej, eller? Ja. Ja. Synes I ikke, der er forfærdeligt varmt her i weekenden? Jo. Jo. Når I bliver store, hvad for en slags bil vil I så gerne have? Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Okay. Skulle det være sådan en cabriolet måske? Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke engang, hvad jeg skal have. Hvad med dig? Det skal i hvert fald ikke være en cabriolet. Nej. Ja, så står vi her ved en rigtig, rigtig fin bil, vi lige har fundet. Og nu, vi er jo så heldige, vi har det her store spil kort med. Og faktisk så er alle verdens biler i det her spil. Så det er den her, vi har fundet her. Jeg har fundet den her i vores spil, men bare i rød. Det er nemlig en VM Nardo GT. Det er den her. Og jeg kan lige fortælle jer, at dens tophastighed, det er 265 km/t. Og så har den en slagvolumen på 1994. Men den har lidt et problem, fordi som I kan se her, så er den gået i stykker. Der er helt åben ned til bagagerummet.
og så har de puttet alt muligt skidt derned. Vi ved udmærket godt, at det ikke er sådan, den ser ud indeni. For du kan se her, den har meget, meget finere lygter. Der er noget galt. Vi har stået og kigget på den her bil lidt, og vi er lige ude og kigge på nogle forskellige biler og snakke med mennesker om biler. Og vi vil bare lige høre, om du måske kan forklare mig, hvad der er galt med den her bil. Hvad der er galt med den? Den er jo gået i stykker. Nå, det ved jeg sgu ikke. Det kan jeg ikke lige se. Der er jo sådan noget rod dernede i. Det ved jeg sgu ikke lige, hvad der bliver hensydet til der. Nej, okay. Men altså, jeg synes jo også, det er rigtig svært at se, hvad der er galt med biler. Så det er helt i orden, du også har det sådan. Har du selv en bil? Ja, standard 306'er. Okay. Hvor mange cylindre har den? Ja, 4. Havde det været bedre måske, hvis den havde haft 5? Ja, det har det nok. Men det har gjort en forskel, det ved jeg ikke. Jeg vil høre dig lige her til sidst, om du anser din bil som en potensforlænger. Nej, det er transportmiddel.